Ja, så er det lykkedes mig at fange mig selv heroppe efter træning i dag. Velkommen til Danmark, velkommen til Metalligaen, Mads. Kan du fortælle lidt om, hvad situationen, hvordan det havnede med, at du endte herhjemme? Du var jo kommet ned i en ECHL-klub og havde fået noget start derover, men lige pludselig så havner du herhjemme. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der er sket? Ja, jeg var havnet i en ligesom en lidt skidt situation, og så efter jeg ikke lige har spillet i starten og ikke lige helt vide, hvornår jeg ville komme til at spille igen, så blev jeg enig om med min agent om, at det var bedst for mig at ligesom at blive frigivet og finde andet sted hen. Nu kan man sige, at Canada og USA er jo et stort land med masser af hockeyklubber, så nu, hvordan kan det være, at det blev Danmark og ikke en anden klub over i USA eller Canada? Jeg siger, på det tidspunkt, hvor det ligesom var, jeg valgte at sige fra der, så det er et rigtig skidt tidspunkt. Det er lige starten af sæsonen. Alle klubberne har deres fulde trupper, de har deres spillere, og der var kun spillet en 5-6 kampe af sæsonen, både for såvel som NHL som nede i vores liga, så og der var ikke rigtig nogen skader eller noget, så vi blev enige om, at det bedste for mig var at komme hjem til Europa og spille en masse. Ja, og så havner du jo i Gentofte. Man skal selvfølgelig spørge. Jeg tror nok, de fleste kender svaret. Men hvordan kan det være, at det blev Gentofte, og hvordan kom det i stand? Ja, det har været lang tid, jeg har tænkt over det og ligesom overvejet alle muligheder og snakket meget med familier og også mentaltræner har ligesom hvad det var, der skulle gå i udgangspunkt for, når jeg kom hjem, hvad er det ligesom, jeg skal have ud af det. Og der blev jeg enig om, at jeg skal et sted hen, hvor jeg kan spille rigtig meget, hvor jeg kan spille med nogle rigtig dygtige spillere, og ligesom hvor lige så vel som jeg kan være rigtig god, også et sted, hvor jeg også ville kunne lære noget. Og det tror jeg herude er det bedste sted for mig. De har nogle rigtig dygtige spillere, danskere såvel som udlændingene herude er rigtig, rigtig dygtige. Ja, så blev det jo Gentofte, du kom hjem til. De har jo haft en forrygende sæson indtil videre, langt over hvad de fleste, hvad skal man sige, danske NHL eller dansk liga eksperter og fans og sådan noget havde forventet. Hvad havde du hørt om klubben, inden du kom herhjem, og altså dine muligheder i klubben her med den trup, de havde? Jamen, jeg selvfølgelig snakker jo til daglig meget med min far Olaf, ligesom hvad der sker. Der har jeg hørt, man selvfølgelig også følge med i Metal igen, se hvor godt de gør det, og hørt om udlændingen, de har, ikke bare hvor dygtige de er, men også til hverdag, hvor hårdt de arbejder hver dag. Og det var virkelig noget, som jeg synes lød rigtig spændende, og som ligesom tiltrak mig. Nu er du jo ikke så gammel, Mads, og kommer tilbage til Danmark. Er det slut på udlandsdrømmen, eller hvad gør du så af tanker? Hvordan skal du komme tilbage til det, du gerne vil på den anden side af Atlanten til næste sæson? Jeg skal hjem nu, så skal jeg gøre det allerbedste, jeg kan, være den bedste, jeg kan være, og så tager jeg den derfra forhåbentlig. Målet er at være i Danmark for resten af den her sæson, og så forhåbentlig gøre det godt nok til, at jeg kan komme videre. Om det bliver Sverige, tilbage til Nordamerika, hvad der kommer af chancer, men lige nu tænker jeg bare på at gøre det bedste, jeg kan her for resten af sæsonen, og så tager den derfra. Jamen, tusind tak og velkommen hjem, og held og lykke med sæsonen.